aftes blev der uddelt priser til motorsportens verden og dens kører. 2 af dem, der gik hjem med en pris, det var jer to. Godmorgen, Marco Sørensen, og godmorgen, Jan Magnussen. Hvad vandt du for, Marco? Hvad hedder den? Årets motorsports. Årets bilsportskører, ja. Står der på tallerkenen der. Og hvad får man den for? Jeg er god for, det var nogle gode resultater i løbet af 2012, jeg fik den for. Ja. Det var en rimelig god sæson for mig. Ja. Fra at komme fra ikke så meget i tysk Formel 3 med næsten ingenting, og så gå ind i World Series. Ja. Og kan du ikke, Jan, hjælpe os? World Series, hvad er det? Jamen, det er den primære fødeklasse til Formel 1, og bliver brugt af Formel 1-teamsene til at finde de nye talenter, som de vil bruge i deres biler. Ja. Vi har nogle billeder, Marco, fra 2009, hvor du kører den her World Series. Hvad er det for en bil, vi ser der i her? Det er en... altså lige forhold til en Formel 3, der er det en noget kun større bil, når man kommer op i. Det er lige pludselig 530 heste og gode dæk og et kæmpe stort team, der står bag for at holde sådan en bil der kørende. Så det var noget kun af et skridt, jeg tog dengang, fra 2011 til 2012. Ja. Jan, du har selv været med i 25 Formel 1 løb. Hvad er forskellen, når man går fra den her World Series og op til Formel 1? Hvor stort er springet? Er det et lille trin op, eller? Det er stadig et meget stort skridt op. Det er, selvom det er en uhyggelig hurtig racerbil. Den vejer også omkring 600 kilo noget i den retning, og så 550 heste, ikke? Så den er meget hurtig. Men Formel 1'eren er en del hurtigere, men den her klasse er suveræn at lære det i, fordi den har meget downforce, det vil sige, der er utrolig meget bid ved høj fart, og er meget lig en Formel 1'er på mange punkter. Ja, Formel 1'eren er bare mere forfinet. Ja. Du gik jo hjem med en pris i går også. Hvad fik du? Jeg fik BT-prisen. Og hvad får man den for? Den får man åbenbart for et langt liv i motorsport. Ja. Så det var en pris, hvor folk kunne stemme på forskellige kandidater, og det var så John Nielsen og Chris Nielsen, Ole Olsen og så mig selv. Og der var jeg så heldig at vinde. Ja. For et langt liv i motorsport, men som jo ikke er slut endnu. Det er jo ikke sådan en pensionistpris, du har fået, fordi du er stadig særdeles aktiv, må man sige. Absolut. Du har kørt det amerikanske Le Mans. Hvordan gik det i 2012? Jamen, der blev vi træer. Jeg blev træer i kørendes mesterskab. Teamet vandt teammesterskabet og fabrikantmesterskabet, og den anden bil vandt køremesterskabet. Så det var ikke en suveræn sæson for mig, men okay. Men der er ikke noget som en hel masse andenpladser, som kan motivere en til at gøre lige lidt mere. Nej, til gengæld har du gjort det rigtig godt i det danske DCC. Hvordan er det gået der? Jamen, der vandt jeg mesterskabet og havde en rigtig god sæson. Og i år der har jeg startet mit eget team, og skal køre der sammen med en anden gut fra Roskilde. Så det glæder jeg mig meget til. Det er helt nyt for mig at skulle prøve at styre det hele selv. Vi har jo rigtig mange gode racerkører, 2 af dem på besøg her til morgen. Og så har vi selvfølgelig også Kevin, din søn. Hvordan er status i øjeblikket med Kevin og Formel 1? Jamen, han havde jo en fantastisk test i McLarens Formel 1'er i november. Og siden da har han bare arbejdet utrolig hårdt sammen med McLaren for at få komme i den rigtige form og lære alle de ting, man skal kunne, inden man kan komme i betragtning som Formel 1-kører. Ja. Og det er en hel uddannelse, som de gennemgår i dag. Og det er meget spændende og meget, meget hårdt. Og man kan blive ved med at uddanne sig også selv, når man startede som 3-årig i go-kart, fordi så kunne man jo godt få tanken og tænke, du er 22 nu har du kørt i 19 år, stort set hver eneste dag. Altså, kan man bare blive bedre og bedre hele tiden? Det må man jo kunne. Ja. Det er selvfølgelig nogle nye udfordringer, der står foran en efter, eller hver ny sæson, man går ind i. Ja. Så der er altid et eller andet nyt, man skal ud og udvikle sig i. Det står aldrig stille inden for den her sport i hvert fald, det kan man godt sige. Vi har jo nogle billeder af der, hvor du også starter, som alle racerkører jo gør. Har jeg ikke ret i det i go-karten? Jo. Ja. Og hvornår starter man? Jeg startede som de der 3-4 år gammel der, med at køre sådan en lille mini-kart. Og i starten, det var også med, den gamle han stod med et ræb, fordi man ikke helt kunne finde ud af det der med gas og bremse. Men det er der, hvor vi andre fædre, vi bare sætter en pind på cyklen og håber på, at de kan smide støttehjulene på et tidspunkt, så bliver I sat i en go-kart. Sådan skal det være. Vi vil jo gerne, og vi har jo været rigtig, rigtig tæt på med flere af jer kører og få det der store Formel 1-gennembrud. Kisa har kørt, du har kørt, Tom har kørt, og nu ligger Kevin og er med på Formel 1-holdet.
Er du også på vej den vej, Marco? Jeg har været tæt connected med Lotus hele 2012, og hvad der så lige kommer til at ske i 2013, det finder vi ud af i næste uge. Om det er det samme, eller hvad der kommer til at ske. Det... Nu siger du, vi finder ud af det i næste uge. Er det dig, der finder ud af det, eller bliver det offentliggjort i næste uge? Det bliver offentliggjort i næste uge. Nå, så du ved det allerede. Så vi har cirka 3 minutter tilbage af interviewet nu, hvor jeg så skal prøve at lirke det ud af dig. Så begynder jeg at blive ligesom ham med Kimi Räikkönen der. Yes, no. Yes, no. Yes, no. Hvad skal der til for at få det der gennembrud i Formel 1? Jamen, du skal jo have et kæmpe talent og være lynhurtig og vise, at du kan bibringe et Formel 1-team noget værdi. Der er utrolig mange rigtig gode kører derude, og nogle enkelte, der skiller sig ud. Så skal der bare utrolig meget hårdt arbejde til. Og prøve at udskille sig fra de andre rigtig, rigtig gode kører. Og det er det, Kevin vil gøre i øjeblikket. Han bor i England og træner bare dag ud af dagen. Ja. Så det er et utroligt hårdt program, men det ved Marco alt om. Ja. Det har jo nogle omkostninger også, altså, fordi der er jo, altså, det kræver jo en kæmpe fokusering at være med på det niveau, som du ligger og kører på også. Er du aldrig i tvivl om det er det rigtige? Aldrig. Ikke et sekund. Er det rigtigt? Jeg boede i Prag sidste år sammen med det team, jeg kørte for, hvor jeg var med sådan set helt fra starten, hvor monokokken, altså siden man sidder i, det kom ind, hvor jeg bare så mekanikeren, hvordan de byggede det op, og hvor meget hårdt arbejde, der egentlig ligger i det for dem også. Fordi det er jo kun, at man bare kører. Altså, jeg synes, det er vigtigt at komme ned og så se team, hvad de egentlig gør for en. Fordi det er virkelig... Jeg ved også, altså lige sidste år, der lå de vandret i flere måneder for at få bilen klar. Og det er fra 7 morgen til i hvert fald 9 aften, de går amok. Det bliver et år, hvor vi skal følge dig selvfølgelig til og Kevin, hvordan det går i Formel 1, og vi skal se, hvad der sker med dig. Nu er vi klippet væk. Nu kan du godt sige det til mig. Hvordan er det med det der? Jeg skal lige huske det. Kan du huske det? Det kan jeg sgu. Tusind tak for besøget begge to, og held og lykke, og tillykke med friserne. Jo, tak. Tak.